Er du mor og føler du dig overvældet? Det er helt normalt at føle sig presset, stresset, udmattet. Især når man jonglerer rundt mellem små børn, eller bare børn generelt, arbejdet og livets mange store udfordringer. Måske oplever du tankemøller både dag og nat. Og det kan også godt være, at du oplever uro, spændinger i kroppen. Det kan også være, at du sidder tilbage og har dårlig samvittighed, eller kan mærke, at du til tider har kortere lunte. Og det kan også godt være, at du slet ikke kan huske, hvornår du sidst har haft det sjovt. Mange prøver metoder, som der ikke har veje ændringer. Det kan fx være at tage i spa, eller getaway, eller retreat, eller meditation, yoga, måske endda at gå til psykolog og kropsterapeut, uden at opnå de her veje forandringer. Og det kan være enormt frustrerende, sårbart og måske endda håbløst at se, hvordan man kan glide ind i de samme velkendte mønstre, man har besluttet sig for at stoppe. Især også fordi rigtig mange mødre, de gør det sjældent for deres egen skyld, men også for deres børn. Lige nu der tilbyder jeg 10 gratis introsessioner til 10 kvinder til et skræddersyet forløb, som hjælper dig med at opnå mere ro, noget mere glæde, noget mere livskvalitet, mere frihed både i krop og i sind, tanker især. Og samtidig også give dig nogle redskaber til, hvordan du netop kan ændre de her mønstre, som ikke længere tjener dig, og som du gerne vil ændre permanent. Så du netop kan få den balance, som du efterspørger, og hvordan mor du ønsker for dine børn. Book den gratis introsession via linket forneden.